Hvis du overvejer at søge herind og er nervøs over det sociale, du skal bare op i kantinen en dag, så lægger du mærke til, at det er venskab kryds og tværs. Ja. Der er dejligt sammenhold herinde, og der er søde mennesker i festivalet, og der er nogle søde tutor på rusturen, der nok skal tage godt imod dig. Vi bor næsten alle sammen på Musikkollegium, på Kronprinsessegade og på Herluf Trollesgade og på Livlandsgade. Ja. Og det er bare en kæmpe bygning med kunststuderende. Ja. Så også fra rytmisk kunst og fra alle faggrupper herinde, så man er hele tiden i kontakt med hinanden. Konservatoriet er rigtig god til det der med at få en til at føle, at man hurtigt kan blive en del af noget herinde på konservatoriet, når man starter. Men jeg synes helt ganske naturligt, så finder man ind i en gruppe af mennesker, som man har det godt med, og som faktisk bliver lidt ens kunstfamilie. Ja. Folk er enormt søde og åbne, og jeg synes lige så snart, der er nogen, der hører, du har ikke oplevet det, eller jeg kan ikke finde ud af det, så er der straks en eller anden i mængden, der er klar til at hjælpe. Når man begynder at også til festerne, man snakker med folk, og man lærer flere at kende, så er det jo klart, at man tænker, hov, jeg har hørt et eller andet fedt stykke med obo. Skal vi ikke spille det sammen? Meget tit så er det mange af os, der måske ikke føler, at vi passer ind, inden vi kommer hertil. Ja. Så det skal man huske, at hvis man måske føler, at man er lidt akavet og ikke rigtig har fundet sit folk, så den sekund, du kommer hertil, så har du den.